Far, kan du huske vores første foredrag? Hvor var det henne? Det ved jeg ikke. Og det var en gammel fabrik. Jeg har også faktisk lovet mig selv, at hvis der var nogen, der ville lytte til vores historie, så skulle vi også fortælle den. Ja. Jeg vil starte helt fra begyndelsen, som jeg har fået den fortalt. Bedstefar Andreas købte en strikmaskine til sig selv, og så kunne de lige pludselig lave undertøj af de uld, fra de får, det gik på stedet. Det, som jeg plejer at sige omkring Andreas, det er, at ulden fra fårene skal være vores levevej. Ja, uld var jo fantastisk til at holde varmen. Ved du, om Andreas har tænkt, at virksomheden skulle gå videre i et arv til Osvald? Ja, min far Osvald, han var ikke sådan det, vi kalder meget, meget dedikeret tekstilmand. Men han var også et levemenneske. Ja, både fredag og lørdag, så kom der musikere fra Herning, og først mange år, der sagde jeg bare og lytte til de her dejlige musik der. Og det er bare at sige, det er, at vi skal huske at leve os. Far, hvordan bliver du introduceret til musikken? Det var kærlighed lige fra starten af. Da jeg så var 26 år, blev jeg udtaget som pianist for Fletcher Jensens Gymnastikhold, som rejste til USA, Canada og Mexico. Far, han ville jo gerne, at jeg skulle på konservatoriet i København. Osvald drømme, de brast lidt, da du ikke ville musikens vej. Vi havde faktisk ikke snakket et ord om, at jeg skulle overtage virksomheden der i 68, men det var inden for en måned, at vi aftalte, at nu er det min. Kan du huske, far, hvad du drømte om med virksomheden? Jeg ville simpelthen lave haven, tror jeg. Jeg sagde fra morgen til kl. 10 om aftenen. Hvad skyldes det, tror du, far? Der er jo mange ting, der kan gøre, at man ikke lige tjente de penge, som man skulle. Jeg besluttede så at spille halvprofessionelt. Det kunne vores familie leve af. Jeg har 13 forskellige operationer og 13 forskellige maskiner, hvor jeg kan lave havetøj. Måske vi har ret lidt på et mønster, så kunne jeg udnytte stoffet endnu bedre. Jeg kan så beskæftige 2-3 stykker, og vi solgte mere og mere, så var vi virkelig i gang. Du var 2 år gammel. Husker du noget for den dag? Nej. Selvom det er så mange år siden, og jeg ikke engang kan huske hende, så er vi også svært ved at snakke om hende, uden at blive berørt af det. Ja, det kan jeg ikke være så godt. Men det er vildt nok, synes jeg, at vi kom godt igennem det. Ja. Ja, hvad husker du sådan fra tiden efter, at mor hun døde? De første mange år, det er jo noget svært at komme igennem. Vi skulle til Bibione i Italien. Der sagde jeg fra morgen til aften. Tvivlede du på, om det ville lykkes dig at holde virksomheden i live? Nej, det kan ikke manage, at jeg tvivl på det, fordi vi har været gode til hele livet og ligesom ændre strategier. Og at allervigtigst af alt er noget, der er vigtigere end at tjene penge, nemlig at gøre tingene rigtigt. Altså, der er ikke nogen som dig i den danske, vil jeg sige, tekstilhistorie, der har været så fast besluttet på at kunne have et dansk favori i tider, hvor det absolut ikke gav mening økonomisk. Men fordi vi kunne lave tingene renere, og vi kunne fremelske en fantastisk høj kvalitet. Man skal også være en lille smule skør i hovedet for at tage sådan en beslutning, som koster så mange penge. Og vi er de eneste, der gør det. Har du altid vidst, du vil overtage virksomheden? Har du altid vidst, du vil overtage virksomheden? Det var egentlig ikke så nemt at sige, at for jeg vil gerne prøve at hjem i din virksomhed. Det var 300 km fra, hvor jeg boede. Jeg boede i København, og det her det lå i Herning. Hvis jeg skulle optimere sandsynligheden for, at jeg ville have gnist og have ild i mit arbejdsliv, så havde jeg den her mulighed.
fantastiske produkter, som jeg var udmærket klar over, at vi lavede her i virksomheden, som du lavede, far, dem kunne vi måske afsætte på en anden måde. Jeg tror, at de 2-3 år, hvor du sagde og koncentrere dig om, hvad er det for et koncept, som kommer til at virke i fremtiden. Det tror jeg var en meget, meget vigtig del af selve opstarten på Deling. Og så drømte jeg måske først og fremmest om, at vi skulle være noget for nogen, altså være noget for vores kunder. Og hvis vi kunne det, så kunne vi drømme videre om, at vi måske kunne sprede budskabet til nogle af deres venner og familiemedlemmer, og så kunne det ligesom som ringe i vandet, kunne det sprede sig. Jeg drømte i virkeligheden også om at tjene min egen løn hjem. Det kan jeg huske, jeg tænkte meget over. Fordi jeg var en udgift. Jeg var en udgift for virksomhed, jeg var en udgift for min far. Jeg fik jo min løn hver måned. Jeg kan så også huske, når jeg kom fra København af herover, så var det nogle gange lidt tung stemning, fordi det var svære tider i vores virksomhed. En ting der, at man er far og søn, det er jo en relation, som er fantastisk at have, men så lige pludselig også skal til at være kollegaer. Det er jo et nyt lag at lægge på det. Noget af det, jeg kan huske, jeg synes, der var svært, det var, at du havde mange idéer. Og der kunne jeg godt synes, det var svært at være i, at du næsten hver morgen kom ind til mig, når du sagde godmorgen, og så skulle du præsentere dine 4 nyeste idéer for mig. Det er nu svært noget at modtage, fordi hvad ligger der tanker bagved og så videre. Og jeg har altid måske været forfyldt med idéer. Og også, at vi har haft nogle sammenstød, har jeg oplevet, hvor at jeg måske ikke helt synes, at du har, eller hvor du måske har blandet dig lidt for meget. Det forstår jeg jo udmærket. Noget af det, der måske overrasker mig, det er, hvor stor en del jeg oplevede, at virksomheden var af din identitet. Men det er klart, det er en proces, når man har været arbejdet 48 år med en virksomhed fra morgen til aften. Og der kan jeg jo så også se nu, det var svært at komme ind i virksomheden, men kan vide, hvordan det bliver en dag, når jeg skal ud af virksomheden igen. Fordi det fylder så meget. Det fylder jo stort set alt. Ja, altså, fremtiden tror jeg bare er, at jeg drømmer om at komme ud til endnu flere mennesker, og ikke fromt og sige, at vi er perfekte, fordi det er vi ikke, men komme ud og fortælle ærligt om, hvordan det er, vi laver tøj, i sådan et håb om at skabe en lidt mere ren tekstilbranche. Og selvfølgelig også at kunne køre videre med 4. generation har jo været jo helt fantastisk dejligt. Det er noget, jeg har til lån, så noget, jeg skal passe på, og noget, som er vores familie. Det er jo... Ja, helt specielt. Det er jo helt specielt.